Det er kilder, det virker ikke, men det er rigtig, rigtig morsomt. Så derfor mine forældre havde sådan en hjemme i soveværelset. Så nu pusser vi airbaggen op her. Ja, det kan være, at du lige skal sætte dig derude. Sæt dig lige ud på græsset. Sæt dig lige ud på græsset. Græsset, det er det grønne derude. Ja. Øj, der var sgu langt op der. Ja. Øj. Jeg vidste ikke, der var så langt. Der var så højt her i flaglandet. Ja. Nå, er du okay? Ja, han er okay. Ja, det er godt. Du vil ikke slå på nogen, der var mindre end dig selv, vel? Kan du ikke bare rette dig op, så er jeg ikke så tung? Ja, så går... så kommer jeg også. Ui, ja. Vi matcher næsten. Fint nok. Yes. Tak. Tusind tak. Sådan der, ja. Okay, så skal vi bare lige her, så... Jeg ser lige, om den virker. Den er god nok. Fuldstændig opsvægt, det er, jeg ved det godt, men altså... Det er bare noget, vi har fundet på, fordi... At, jeg lige have den her. Er der styr på det? Skal jeg bare lige sparke lidt til den. Er der styr på den ethjulet? Der er vældig meget styr på den. Nej, Palle, der er ikke styr. Palle, der er ikke styr på ethjulet cykler. Nej, det sidder heroppe. Ja. Det er ligesom en vis anden ting. Ja. Nå, nej, nu skal vi se. Skal jeg instruere... Jeg skal bare være helt sikker på, at den sadel her, den skal være helt rigtigt. Fordi de fire herrer. Hvis den ikke sidder helt stramt, så... Sådan der. Yes. Okay, så kan du godt. Så vil jeg gerne bede jer to, der har fødderne under henholdsvis baghjulet. Du skal skifte ledningen dernede, så der kommer strøm på anlægget. Ja, det skal jeg nok. Ja, ellers så falder vi ud hele tiden. Yep. Okay. Ja, det gør jeg lige om et øjeblik, når... Vi gør en af jer lige skifte de to ledninger der, så. Nå ja, skide godt. Ej, hvor er I dygtige. Det er så ja, de er rigtig gode, ja. Yep. Så. Skal nok få fri lige om et øjeblik til 3. Når jeg siger 3, så slipper I med begge hænder, alle 8 hænder, og så løber I som ind i helvede. Ja. Men I løber hver sin vej, okay? Men det var ikke til helvede, det var som ud af helvede, ikke? Yes. På vejen ud der. Okay. Men jeg skal lige... Ja, jeg har lidt, jeg sidder lidt med siden til. Ja. Kan I ikke lige vende mig, så jeg har min næse pegen mod frem? Ja. Ja, det er samarbejde her, hva'? Hvad for en retning er det? Er det vest, eller hvad? Ja, det ved jeg ikke. Lidt til dig. Vi skal nok godt lige... Ja, sådan der, skal vi lige køre lidt frem, så hjulet kommer lidt frem. Ja, men jeg skal lige med! Vi skal have hjulet lidt ikke bare læne mig fremad, jeg skal lige have hjulet med den af. Ja, sådan der. Stop! Det var dejligt. Ja, okay. Er du klar, Palle? Nej, men det bliver jeg jo sådan set aldrig. Ja, okay. Så, er du klar nu? Nej, vent lidt. Jeg skal lige se en gang. Jeg skal lige mærke efter. Hvis vi lige tager... Du må ikke ryste lidt den der vej. Okay, flot nok. Så ikke ryste den. Det var der balancerer ikke muskler. Der var bare nogen, der rystede den, og så tissede Palle i bukserne. Ja, så det skal I lade være med. Okay, vi prøver. Er I klar? Du tæller. Okay. 1, 2, 3, slip! Nej, det var for sjovt. Kom tilbage. Nej. Ja, det lykkedes! Giv dem lige en stor hånd, de 4 stærke. Jeg skal nok lade være med at komme for tæt på, ja. Ja. Yes, det går så så ud i græsset, som det var om. Nej, det regner helt op. Ups. Hjælp! Det kan jeg lade sig gøre. Ja. Wow. Hvorfor har jeg den her tåbelige airbag med? Det ved jeg heller ikke, men vi skal jonglere nu. Jeg ved det godt. Det står i kontrakten. Jeg skal lige hen i position her. Jeps. Sådan der, ja. Så. Okay, du. Ja, så pas på, at solen, den er nemlig lige der. Ja, høp. Så 1, 2, nej, vi skal jonglere med alle 6. Vi skal jonglere med alle 6 kejler. Jeg kan jo ikke, jeg har jo en airbag i hånden, regler og regulativer. Det er der forsikringsselskab. Du må finde på et eller andet. Kan du ikke bruge hovedet? Altså, skynd dig at finde på et eller andet. Ja, jeg finder på noget. Tag lige den her. Okay. Jeg finder på noget. Ja, yes. Det er mig, der piver sådan her. Jeg skal prøve lige lidt af det der. Så. Ja. Det går da meget godt, hva'? Hej, mine damer og herrer, vi kalder det her Albert Einstein bliver høj. Ja. Så. Okay. Jeg fortryder lige at gå herover. Ja, det er godt. Det er jeg også glad for. Sådan. Yep. Høp. Hvad for en tager vi? Okay. Yep. Skynd jer, klar. Ja. Musik! Ja, jeg skal nok.
Så er man ved at være lige så kendt som kendte Candice, hva'? Det er godt. Jeg synes ikke, der kommer noget musik ud af. Det er fordi, at ikke skal... Ja, så må du lige træde vandet et øjeblik til, at jeg lige får sat den her til. Det var, tror du, fordi den lige blev slukket for et øjeblik siden. Træde vandet, det kan godt være, der er fladt, men fladt er der vel heller ikke. Nej, okay. Så skal vi se, den er lige ved at være der. Håber jeg. Ja, jeg venter. Ja, men det gør jeg også. Den siger, at det er det her Bluetooth. Ja. Det er også noget værd noget at sætte Harald Blåtand til at opfinde sådan nogle ting her. Ja. Jeg ved ikke... øjeblik, jeg prøver lige at slukke og tænde. Yep, så prøver vi lige igen her. Så ellers så må du bare... så må vi synge i stedet for. Men nej, nu tror jeg, at den er ved at være der. Den skulle simpelthen bare lige slukkes og tændes. Er du klar? Ja, jeg har været klar hele tiden. Hvad de gør over på de små børn. Palle, nej. Palle, nej. Det går ikke. Det kan ikke lade sig gøre. I må lige have mig undskyld et øjeblik, at jeg lige afbryder her. Jeg ved godt lidt kikse, men det er fordi, jeg har et lille problem. Jeg skulle lave det sidste nummer her sammen med Palle, og nu er han væk. Hvad siger du? Er han derovre? Okay, jeg kigger lige. Han er altså ikke omme bag ballonen. Inden i Ej, det er altså ikke Palle. Eller hvad? Palle! Palle, du blev helt lille i hovedet. Er du kommet til at prutte ind i ballonen, eller hvad? Ja. Så, nej, det er ikke Palle. Det her, det er et skrumpehoved. Kan I se, den bliver mindre? Høj, det gør den også. Kan I se, Palle, han er ikke inde i ballonen. Kan I se det? Han er væk. Nej, han er væk. Kan I se? Nå, nej. Ja, nej. Jo, han er væk. Han er så død væk. Palle!
Mine damer og herrer, heldigvis i Circus der tror vi på reinkarnation. Så, mine damer og herrer, tag godt imod Buddha. Og nu hvor vi er en tur ude i verden, så skal vi også have lidt nyt fra Afghanistan. Så, Palle, hvad sker der derovre? Hvordan ser det ud, situationen i Afghanistan? Nå ja, alt er ligesom det plejer. Ja. Nå, så til alle børnene, der vil vi lige vise jer. Her på Klostermærken, en verdenssensation. Vi har verdens absolut største vingummi-bamse. Yes. Og så, vi tænker faktisk, Palle, jeg ved ikke, det ligner lidt, du er ved at blive født eller et eller andet. Ja. Så vi skal lige have sat det andet stik i derovre. Ja, fordi nu vil vi vise jer, hvordan Palle, han blev født. Men vi viser det baglæns. Sådan der. Yes. Så hvis I filmer det, så skal I bare spille filmen baglæns bagefter. Så pres, Inge-Lise, pres! Oj, Inge-Lise, han har virkelig din stemme. Ja. Så pres! Oj, hvorfor er han lyshåret? Hvad? Kan du svare mig på det? Pres! Pres! Ja, så gik vandet. Ja. Ja. Yes. Nej, oj, det er en dreng. Ja. Nej. Ved du hvad, jeg tror det er en elefant, Inge-Lise. Ja, den har i hvert fald snabel. Ja, der. Så. Dan. Yes. Gider I skifte kabel igen? Tak. Oj, her har vi lige lidt moderne kunst, sponsoreret af Salvador Dali. Ja. Yes. Så. Hvad er det for en ting, der? Nej. Okay. Kan I høre, hvad det er for en dyr? Er det en ko? Er det en svin? Er det en gris? Altså, er det en gris eller en ko? En ko. Det er et vaskeægte koæg. Ja. Et hundeæg. Ja. Ja. Ja, men skal vi se, hvad der er derinde? Jeg tror, vi skal se, hvad der er derinde. Ja. Nu tager jeg lige sådan en handske her. Fordi nu skal vi, det kender I godt, jer der er boet på landet, det ved jeg ikke, om der er nogen af jer, der gør, men der ved jeg godt, når man skal have sådan en lille svend til verden her, så skal man lige steriliseres først. Der. Sådan. Og så tager vi, nu skal vi lige ind og finde kalorier, så kom ud med dig. Nej! Nej! Ved I hvad? Jeg tror det var en ko, der manglede sit yver. Ja. Nej, jeg henter det, det går ikke. Jeg bliver nødt til, eller hvis Sundhedsstyrelsen kommer, hygiejnestyrelsen, så skal jeg bruge min handske. Kom så med den. Der. Så. Nej, det er da ikke. Det tror jeg det. Nej. Palle, vi fortsætter, vi er professionelle. Mine damer og herrer, vi vil gerne vise jer verdens tykkeste mand. Og vi har også her i dag i Klostermærken, har vi også verdens tykkeste dame. Og så har vi en verdenssensation, intet mindre end verdens tykkeste hermafrodit. Hermafrodit, det er både mand og dame samtidig. Det findes faktisk ikke så normalt, men ja, yes. Ja, sådan. Verdens underligste fisk, det er en gensplejset klon mellem en kuglefisk og en klovnefisk. Ja. Så. Hvad sker der? Sidder du derinde og gokker? Hvad? Nej, nu tager jeg lige. Kan I høre, hvad det er for en dyr? En kylling, ja, det er rigtigt. Ja. Så nu, ja, hvis jeg gokker den lige her oveni, så kommer kyllingen nu, tror I ikke det? Ja. Okay, jeg tror det er en kylling. Den er i hvert fald vild. Ellers er det en lørdagskylling. Ja. Hvad siger du?
Skal jeg rykke mig tættere på højtaleren? Det gør jeg lige, så vi har lidt bedre dækning herovre. Jeps. Jeg tæller til 5, og så slår jeg. I må gerne hjælpe med at tælle. Vi tæller. 1, 2, 3, 4, 5. Øj, au. Øjeblik, jeg skal de finder. Nej. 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 Ja, det... Ja, det var vist en hanekylling. Mine damer og herrer, Happy New Year! Yes! Mine damer og herrer, det var alt for Circunstancia Show! Og her med... Nej, hvad? Har du ingen bukser på? I må gerne gå, altså. Nej, jeg skynder mig lige at finde dine bukser. Ja, jeg skynder mig lige at finde dine bukser. Her, skynd dig at tage bukserne på. Nej, Palit, det går ikke det der. Det kan ikke lade. Skynd dig at sætte dig ned. Ja, fordi så sparer vi lige en tur for alle de her sønderjyder i København. Her, vi har den lille havfru. Ja. Og jeg havde håbet, vi fandt på en løsning imens der. Hey, ved du, nu har jeg det. Hvis du stiller dig op, og så får vi lige alle publikum, tag lige hænderne op i luften, sådan her. Yes, alle sammen. Ja, så tager I lige fingrene og samler dem. Og så gør I sådan her lige ned foran øjnene, sådan her. Ja, sådan lidt. Nu kan du godt komme ud. Det er kun de uartige. Ja, så må du gerne vende dig om. Yes, nu kan I se. For nu er det the end of the Circunstancia Show. Det har været en fornøjelse at underholde jer. Vi kommer til at være rundt i gaderne og lave lidt gak og gøjl og små optrin her mellem klokken og 5:30. Tak skal I have. Rigtig god søndag.